Altså det, jeg vil spørge dig om, det er simpelthen, hvorfor du maler, som du gør, og ikke på nogen anden måde. Hvad kan du sige der? Det er jo en udvikling. Jeg begyndte jo med at male landskabsbilleder og opstillinger, som man gjorde for 50 år siden. Og det er lige præcis i år, 50 år siden, at jeg udstillede første gang. Så udvikler det sig, fordi så vil man gerne gøre det mere og mere enkelt. Og når det bliver mere og mere enkelt, så bliver det abstrakt på en eller anden måde. Hvad faser har du været igennem, altså når du snakker om startfasen, og så der, hvor du er nu, hvis du skal nævne nogle 2-3 højdepunkter, eller hvad skal man sige, markante faser? Landskaberne. Og så netop at begynde at male abstrakter. Det kom egentlig af et foredrag med Per Kirkeby, der malede de store billeder 120x120 på masonit. Og der vendte han dem om, og så sagde han, og så sker der et eller andet interessant ind i midten, når man vender det om så mange gange. Og det var faktisk den måde, jeg egentlig startede på. Jeg synes, det var lidt spændende. Hvor længe siden er det? Det er i hvert fald... Ja, det er i hvert fald fra 70'erne, omkring 70'erne. Hvordan var processen? Altså, var det fra den ene dag til den anden, eller var nej, det... Nej. Der går lang tid med sådan noget. Men når man først begynder på det, så fortsætter man jo. For ligesom at udvikle det og gøre det bedre. Og så har jeg altid syntes, det var lidt spændende at forenkle billederne. Jeg lærte at male ved en af mine forældres venner, der hed Svend Elkær, der var rigtig god maler og boede i Dråby. Og han forenklede sine ting rigtig meget. Og så synes jeg, at fotografiet er jo opfundet. Så hvorfor blive ved med at lave alt naturalistisk? Ja. Ikke alt. Altså lidt enkelt. Få det enkelte med. Og det er jo, når man ser på billederne nu, så er de jo meget forenklede. Og egentlig er det jo de samme linjer, når folk siger, at det er jo abstrakt, og hvordan skal jeg kunne forstå det? Jamen, for det første skal man jo ikke forstå, man skal kunne opleve, og for det andet er det jo egentlig bare de samme linjer og farver, der egentlig går igen i landskabet, bare i forenklet stil. Og det er jo det, der gør det så spændende, altså spændingsforskellen i linjerne og farvefladerne er jo virkelig, virkelig godt. Og så det er vel 20 år siden begyndte jeg at finde ud af, at det var smart kun at bruge grundfarverne, men i to, en varm og en kold. Kan du ikke vise mig et eksempel på det, hvis vi tager grundfarver? Det kan godt være abstrakt for folk, der ikke har beskæftiget så meget med det. Hvad for næste skal vi tage udgangspunkt i? Det der. Jamen hvis man ser, altså, du kan bare se, den gule, den røde og den blå, men i to forskellige nuancer. Ud af dem kan man jo blande alle mulige farver, blandt andet også den der turkis. Men så kan det ikke nytte noget at have en ultramarin, fordi ultramarin, det er en varm farve. Så må man have en kold blå, som man så blander en lille smule gul i, og så hvidt. Og så får man faktisk, altså ud fra de tre farver, der kan man faktisk få alle de farver, man ønsker sig. Jeg er med på teorien for grundfarver, men prøv lige at forklare det igen i forhold til, at du kun arbejder med grundfarver, siger du? Fordi jeg synes, det er spændende, egentlig at bruge så lidt som muligt. Og så får man jo også sit eget personlige udtryk. Og så sker det også det, at billederne bliver meget mere harmoniske, på en eller anden måde, synes jeg. Og det er jo ikke sikkert, at jeg har ret i det. Men det er dit udgangspunkt, og det er det, du arbejder med? Ja. Fordi jeg synes, det med farver er så spændende. Altså, og det er jo så banalt at sige farver og linjer, men det er jo det hele er bygget op omkring. Det er det. Og der er så meget af det, at det lidt gamle landskabsmaleri i det alligevel. Fordi man taler med landskabsmaleri om forgrund, mellemgrund og baggrund. Og derfor er det med de her felter, jeg arbejder med, ligesom ting, der kommer frem, og ting, der bliver sat tilbage. Kan du vise mig et eksempel på det, hvor der sådan peger det pædagogisk ud? Altså. Men det ved jeg ikke, om man kan se her. Forgrunden, mellemgrunden og baggrunden, ikke også? Det er lidt nemmere. Altså, hvor det egentlig kunne være forgrunden, ikke? Jo. Og det der mellemgrunden, og så bliver det grønne og det hvide baggrunden. Jo. Ikke? Men det er ikke okay. Jo. Fordi det er jo sådan set farveflader lagt op mod hinanden. Okay. Tak skal du have.